Åre ved tvillingepasset mødtes de fire kajhundebrødre i kamp mod Håkens lillebror Genba. Men Shoji, Buru og Todo faldt i kampens hede, og hugtanden faldt i Håkens hænder. Imens var Weed draget til Koga for at bede ninja-hunden Teshin slutte sig til deres flok. Teshin måtte med stor fortrydelse afslå Weeds bøn. Heldigvis gik klanens ældste ind og overtalte Teshin til at prøve at befri Silver fra Håken, og han drog ensom afsted mod de sydlige alper. Det er derovre. Over på den anden side af bjerget med de tre tinder ligger min fødeby. Der lever en flok hunde, som jeg kender, og som stadig ikke adlyder Håken og lever et selvstændigt hundeliv. Er det virkelig rigtigt? Efter Weed og de andre hunde havde forladt Teshin, begav de sig af bjergvejene på vej mod Rackets fødeby, som lå i Kishu. Hvad skal vi gøre? Skal vi rejse om natten for at komme hurtigere frem? Helt ærligt! Vi har bare løbet og løbet. Jeg er dødtræt. Var det ingen idé, at vi snart fik os et hvile? GB, sådan taler en ægte okriger ikke. Skyggetiger, du er også træt. Sluder! Det er GB's gaberi, der smitter. Skal jeg nu have skylden? Ups. Undskyld. Det nytter ikke noget. Vi er alle udmattet. Lad os sove her i nat. Vent lige lidt. Alle sammen. Jeg kan høre mærkelige lyde fra bjergene. Lyde fra bjergene? Men det blæser jo ikke. Tig stille alle sammen. Hvad kan det være? Hvad er det for en lyd? Domme majkøtter! Skal jeg køre jer over? Forbandede vildhunde! Kom så! Tør for, at ingen kyllinger slipper fra os! Vent lige her. Jeg ser lige, hvad der sker. Racket, jeg tager med dig. Du skal ikke bekymre dig. Det her er mit fødested. Stol trygt på mig. Helt ærligt. Slap bare af. Jeg er tilbage i morgen tidlig. Begynder det nu at regne? Det er Hanne. Det er tæt på. Hvem er de? De stjæler fra menneskene. Det er en stor flok. Hvem må de er? På samme tid var Teshin, som var fast besluttet på at befri Silver, ankommet til de sydlige alper. Sov I nu sødt. Et til i morgen tidlig. Store general! Store general! Det er jo Teshin. Hvad laver du her? Vi kan tale sammen bagefter. Lad os komme væk herfra. Undskyld, men jeg kan ikke gå. Hvad er det, du siger? Jeg lever ikke, indtil det bliver forår. Det kan jeg
bedre end nogen anden fornemme. Aldrig, store general. Jeg skal nok sørge for, at du kommer hjem til din søn. Lad være. Lige meget hvor stærk en vilje du har, kan du ikke bære mig med tilbage. Jamen... Så længe jeg er her, har jeg en alvorlig belastning for O-styrker. Derfor vil jeg bede dig om at gøre mig en ninja-hundetjeneste. Vil du det? Hvad mener du? Jeg vil gerne have, at du slår mig ihjel. Jeg kan da ikke slå min egen far ihjel. Du har jo opdraget mig som din egen søn. Det vil jeg aldrig i livet kunne gøre. Det er et stort fjols. Du kan vel nok forstå, hvad der er vigtigst her. Mit liv eller hundeparadisets fremtid. Men hvad så? Kan du virkelig ikke gøre det? Så der er ingen vej udenom. Jeg befaler det. Store general! Stol nu på mig. Tessin, jeg har lært dig alle de kampteknikker, jeg kan. Det er nu din pligt at lære dem videre til den næste generation. Og så har jeg noget, som jeg gerne vil have, at du siger videre til Wade. Det bliver mit allersidste ønske. Javel. Store general, jeg, Tessin, sværger ved min ære som ninja-hund, at jeg vil overbringe dine ord til Wheat og dine kampteknikker. Bare vent, Wheat. Meget, meget snart står jeg ved din side. I Kisho var Racket ikke kommet tilbage som aftalt, og Weed og hans hunde begav sig ud i bjergene for at lede efter ham. Denne vej! Jeg kan lugte Racket! Hvad nu? Det går ikke. Hans spor ophører her. Han er gået over floden. Hvad? Sikkert noget møg. Hey derovre! Hvad laver I her, kammerater? Hvad? Stammer du her fra området? Ja. Vi ved nemlig ikke, hvor vores ven er. Han hedder Racket, men ham kender du vel ikke? Racket? Han er en af mine venner fra gamle dage. Ham mødte jeg i går. Er det rigtigt? Men hvor er han så henne? Han kom til skade op i bjergene, så nu vil han ud hos os. Til skade? Er det alvorligt? Ikke noget af betydning. Kom med, så skal jeg vise vej. Hey, vent lige lidt. Den hund opfører sig underligt. Hvor bliver han af? Vent lidt. Han lugter grimt. Hvad? Han lugter af jern. Gevær! Pas på! Gem jer alle sammen! Fandens også. De skyder på os. Hvorfor pokker gør de det? Wait. Det er det rent selvmord. Kom med. Jerome. Bare rolig. Løb lige ud, så kan de ikke ramme. Kom så, følg efter Jerome. Skynd jer. Over på den anden side af kløften. Shiga, Hansutoshi. Skynd jer så! Vi måske dø! Kyoshiro! De er jo helt stive af skræk. Jeg er nødt til at redde dem. Jeg løber med dig! Se der! To af dem kommer tilbage. Ja. Jerome! Kom så væk! Tag sammen! Jeg har trods alt kun ét liv at ofre. Den forbandede. Dumme køder, tag dig så sammen. Undskyld. Jerome. Overlad det her til mig. Jeg skal nok finde jer igen. Jerome! Weed, lad ikke Jeromes heltemod være forgæves. Kom nu. Ja. Det lykkedes dem at stikke af.
og menneskene fik ikke ramt på en eneste af dem. Så må jeg jo selv tage mig af dem. Bered jer på kamp, hunde for u. Jeres hoveder tilhører mig. Det er mærkeligt. Hvorfor kommer alle de mennesker her? Det kan ikke udelukkende skyldes os. Og den der hund havde åbenbart planlagt at føre os hen foran menneskene. Hvad er det, der foregår her? Hvad for noget? Jeg er nødt til at undersøge det her. Med køder. Den fødder os lige i en fælde. Hvis jeg finder ham, skal han få. Den køder havde jo hørt om Racket. Jeg er sikker på, at han ved, hvor Racket er henne nu. Hovedkvarter for Vildhundepatruljen. Er det virkelig sandt, at du fandt alle de hunde lige oppe i bjergene? Ja, det ligner et slagsmål mellem ligesindede. Når de kan finde på at angribe en kyllingetransport sådan som i går, så må det være, fordi de er ved at være mange, og føden ikke står til. Jeg kører ligene til forbrænding. Ja. Hvor grusomt. Ham der må have været deres leder. Og de der sår er forårsaget af nogle frygtelige tænder. Det må have været en meget stor hund. Hey, er det mig, I søger? Hvad laver du her? Dit hundehoved. Vi var alle nær blevet dræbt på grund af dig. Sig mig, hvad er du ude på, hva'? Det finder I nok ud af. Hvorfor venter han ikke den nar? DB! Din store prøver du at stikke af? Troede du bare, at du kunne flygte dit store fjols? Du er fanget som en rotte i en fælde. Ja, det er ikke mig, der er et fjols. Og det er jer, der er fanget som rotter i en fælde. Folkens, så har vi dem! Hvad nu? Hey du! Hvad handler det her om? Det var flot klaret, Stone. Nå. Det her handler ikke om noget særligt i store fjolser. Jeg har fundet dem! Vi må skynde os. Det er værke, Sava. En stor hundeflok har omringet en lille. Vi tager dem alle sammen på én gang. Det går ikke. Jeg må skynde mig tilbage. Til Wheat og de andre. I må hellere lade være med at gøre modstand. I har bare overgivet jer betingelsesløst. Det er jo... Vent lige lidt. Jeg hedder Wheat og er den her floks leder. Vi har et særligt ærne og er kommet hele vejen fra O. Og vi er ikke trængt ind på jeres område for at slås med jer. De fleste hunde i min flok er stadig små valpe, og de har ikke lært at slås. Vær sød at tilgive os. Wheat. Det må jeg sige, lille valp. Du opfører dig helt, som jeg havde forventet af en søn af den store general Silverfoe. Men når man bøjer hovedet for nogen, skal man huske at se dem i øjnene samtidigt. Wheat. Jeg er Kammerkitty af Bingo, og hele dette område hører under mig. Wheat! Hvad bilder du dig ind? Kammerkitty.
Jeg havde håbet, du ville være blevet blidere med alderen, men du har ikke ændret dig. Og nu slår jeg dig ihjel. Hvem fanden er du nu? Nu skal du ikke sige, at du har glemt mig. Jeg er Hiro, søn af Yukimasa. Min far var leder over hundene i Hiroshima, men en af hans mænd forrådte ham, og så tog de mig som gissel. Jeg har hele tiden haft i sinde at tage magten over området her. At slå dig ihjel er bare det første skridt på vejen. Vær sød, blot og skåne, Hiro. Hold din kæft! Bagefter blev jeg reddet og plejet af nogle venlige mennesker, så jeg døde trods alt ikke. Og jeg besluttede at vokse mig kæmpe stor og meget stærk, så jeg kunne hævne det forræderi, der var blevet begået mod min far. Og den, der begik forræderiet, var dig, Kamakiri. Sikke noget sludder. Det der husker jeg ingenting om. For mig kan du være, hvad fanden du vil. Jeg skal sørge for, at du kommer til at kende alle helvedes lidelser. Kom, barn! Ser man det? Ser man det? Stone! Racket! Det her er alle Hogens undersåtter. De har dræbt alle mine gamle kammerater her fra egnen. Hvad siger du? Det er sandt, at jeg har slået mig sammen med Hogen. Jeg ville have lovet ham troskab for alle hunde her i området. Men det nægtede mange af dem. Og der er jo så rart her i Kishu. Så måske skulle vi slå jer ihjel næste gang efter vores lille vellykkede kyllingetogt. Nå, sådan hænger det sammen. Så er det, der er sket, alt sammen jeres værk. Det kan jeg ikke tilgive. Jeg kan ikke tilgive, at du tramper andre under fod. Det er det værste, jeg ved. Hvad biler sådan en lille snotvalp så ind? Jerome! Undskyld. Lad os komme afsted. Prøver I nu på at stikke af, hva? Skal jeg banke den indbilskede ud af dig? Typisk og dum cheferhund. Nu skal jeg vise dig, hvor skarpe mine tænder er. Hvis du skal slå ihjel, er du nødt til at sigte bedre. Ingen dør af at miste et øre. Dit svin. Kamakiri, nu skal du bøde for min far. Så er det vores tur. Hør efter alle sammen. Ja. Menneskene er på vej herhen. Hvis vi ikke kommer væk, så bliver vi skudt alle sammen. Hvad siger du? Og fortsæt, folkens. Han bluffer bare. Hiro, det her skal du få mentalt, Kamakiri! Kamakiri, hvis du virkelig er en handhund, så kæmp dog som en handhund! Din snotvalp! Din... Nå, lille valp. Hvad gør du nu? Lad være! Ikke hit her! Nu skal du dø, valp. Der var du heldig, valp. Folkens, træk jer tilbage! Vi må også væk. Hurtigt! Kom så, tag de mindste! Skynd jer væk og gem jer! Åh, nej. Jerome! Ken, skyggetier! Få Weedback herfra! Det skal vi nok. Der er den hund, der overfaldt os tidligere i dag!
Nu skal du få, hvad du fortjener. Jerome! Jerome!